For cirka 10 år siden, der begyndte jeg at lave lyd på internet. Jeg begyndte at lave det der, man nu kalder e-learning. Jeg kommer ned fra Sønderjylland af, og det er jo lidt specielt, fordi Sønderjylland har jo ikke altid været dansk. Der var lige en periode fra 1864 til 1920, hvor det var tysk. Og så kom Christian den 10. og rev grænsen i 1920, hvor det her berømt billede. Og sønderjysk er jo en dialekt, det er faktisk flere dialekter, og det er jo et sprog helt for sig selv. Og jeg er da ret bevidst om min sønderjysk baggrund. Her har vi min bedstefar, Christian, min fars far, som har en gård, og efter ham kom min far og min mor til, og jeg udtog gård, og her ligger jeg så ved min barndåb. Og her har vi så fra venstre, der har vi min fars mor, og i midt min fars far, som holder en lille med. Og til højre har vi så min mors mor. Og foran der har vi til venstre min storebror Hans Christian. Og så har vi med i midt. Og så har vi min søster Merete til højre. Og de bor jo alle sammen i Sønderjylland og snakket sønderjysk hele deres liv. Her har vi så min far og hest til ringerien, og min Hans Christians datter, min niece Mette, og lille pony her. Og ringerien, det er jo sådan en stolt tradition, de her i Sønderjylland. Det er så nu, det forsøger at bevare det her sønderjysk. Og det kan faktisk være svært selv for en sønderjy at finde ud af, hvad det står, når man begynder at skrive det, fordi det er jo mest et mundtløst sprog. Jeg har ikke rigtig skrevet noget over sønderjysk. Men her der står det mange gode grin og sønderjysk. Og det er altså mange gode grin på sønderjysk. Og hvad står der så her? Her står det, lærer du eller græder du? Altså, lærer du eller græder du? Og den har en CD indlagt, og det er jo interessant, fordi så får man den her det sønderjyske sprog mundtligt. Og så står der familieminder og fortællinger fra Åben Rå tilbage fra sejlskibenes tid. Og jeg vil faktisk gerne lave sådan en for min familie og samle nogle minder sammen, både skriftlige og med billeder, men også gerne med noget snak, så man kan høre, hvordan det lyder. Og det er udgivet en bog, sønderjysk historie, helt tilbage til, jeg ved ikke, hvornår den start, men det ser ud til at være temmelig til. Og man har vikinger undervejs, og man har middelalder, og guldhorn, og 1864, og til sidst med en ringrigerrytter. Og den er så lavet på CD, og den er løst op, som det står, og alle forskellige slags sønderjysk. Og jeg var ikke klar over, at det findes så mange, men det gør det åbenbart. Så står det et bonusnummer med Valdemar Rasmussen. Valdemar Rasmussen, han er en musiker, og han har lavet mange sange på sønderjysk. Og her er vi så med, og jeg er flyttet fra Sønderjylland, og nu bor jeg i Skanderborg. Jeg har boet i Aarhus, og jeg har boet i Randers. Og en dag jeg besøgte mine forældre, efter at have flyttet hjemmefra, så sagde min mor, nå, hvordan går det så med det der sprog? Det er oppe i Aarhus. Og så må der sige, at det går ikke så godt. De har ikke læst sønderjysk endnu. Så jeg har afgivet med, så nu foregår det mest rigsdansk. Moin.